BRNA. Og jeg er ribosom. Jeg er protein og protein. Jeg er DNA og aminosyre. Jeg er aminosyre. DNA-baserne bliver splittet op, så det bliver muligt for BRNA'et at læse det. BRNA'et hægter sig til et ribosom uden for cellekernen. Besked! tRNA kommer. Aminosyre. tRNA bringer aminosyre til ribosomet. Aminosyren hægter sig på ribosomet. Aminosyre. tRNA henter endnu en aminosyre. tRNA'et bringer aminosyren til ribosomet. Aminosyren hægter sig på. Når ribosomet har læst koden på BRNA og har sat aminosyren i den rigtige rækkefølge, er proteinet færdigt.